Nej. Jamen, velkommen til min analyse af Nordkraft. Jeg beklager, hvis du kan høre, at jeg er lidt småsyg. Men ja, nu får du den bare sådan. Jeg har lavet en lille præstation til, det håber jeg, du bliver glad for. Øhm, ja, og jeg tænker sådan set bare, at vi starter. Øhm, så i forhold til det her indholdsreferat, sammenlignet med filmen, der synes jeg faktisk, det stemmer meget godt overens med, hvad der foregår i filmen. Det er sådan meget groft, overordnet set, hvad filmen handler om, hvilke handlinger, der er de vigtigste for filmen. Især hele det her underemne kærlighed, vil jeg kalde det, i forhold til Maria, Steso og Allan, der alle sammen har en forskellig, jeg vil næsten sige opfattelse af kærlighed, og altså i hvert fald har forskellige relationer til kærlighed. Er under forskellige, hvad kan man kalde det? Ja, jo, forskellige oplevelser med kærlighed, er i forskellige slags forhold. Øhm, ja, jo. Vi kører bare videre. Øhm, I forhold til de vigtige episoder for karaktererne, så vil jeg lige starte med at sige, at jeg var der ikke i cirka det første 10 minutter, kvarter af filmen. Så er jeg i tvivl om den der med Maria. Øhm, det er ikke mig, der har skrevet den. Nummer et kommer sammen med ekskæreste Asger igen. Men i hvert fald, de vigtigste episoder for Maria, karakteren, der er, at hun så finder sammen med ham ved ekskæresten Asger igen, og stort set flytter ind hos ham, bor hos ham. Øhm, og hun så tager med Hussein til København eller Christiania, hvor de skal købe noget hash, de kan sælge igen. Hvor hun bliver lidt småforelsket i Hussein, og får en ny, ja, der har allerede været lidt flytteri inden da, men får en ny opfattelse af Hussein. Øhm, og så til sidst i filmen, hvor hun så vælger at gå fra Asger, og i stedet for at komme sammen med Hussein. Og vi ser også til sidst i filmen, at hun jo stort set flytter ind hos Hussein. Har i hvert fald en stor taske eller kuffert med, formoder, der er med hendes ting, og går ind i Husseins hus. Eller lejlighed. Ja. Allan, han går fra at være en del af miljøet, til at gerne vil tage afstand fra miljøet, eller kommer hjem der fra den der krig, og vil gerne have afstand fra miljøet, og jager et nyt liv. Øhm, og jo, så nok den vigtigste episode for ham, det er det her, hvor han vælger at køre ned til Tyskland for at købe noget amfetamin til Frank, og så køre hjem. Og når han så er hjemme og har klaret det og har overlevet i gåseøjne, så kaster han det i havnen i stedet for at vise, at han altså melder sig ud af det her. Øhm, så det så ja, resulterer i, at han faktisk får et nyt liv og melder sig fuldstændig ud af det her kriminelle underverden. Og Steso, der alle hans vigtige, hvad hedder det, episoder gennem filmen for ham. Altså til at starte med, så er det jo, han er mega forelsket i hende der Tilde, og vil gerne komme sammen med hende igen. Det er gammel barndomsveninde, og har været kærester siden barndommen. Øhm, vil gerne komme sammen med hende. Og til at starte med, så er det, at han bliver ved med at prøve at overbevise Tilde om, at altså, de her stoffer gør ham lykkelig, og derfor skal det være en del af hans liv. Efter så er det så, hvor han altså prøver at stoppe på stofferne, for at kunne vinde Tilde tilbage. Øhm, og det mislykkes så, da det ikke helt fungerer. Altså han formår ikke helt at vinde Tilde tilbage. Og til sidst så dør han så af en overdosis. Da det her, ja, det er ikke, at han ikke formår at altså stoppe på stofferne. Øhm, ja, det var en ret lang gennemgang af alle karakterernes vigtigste episoder, og hvad de hver betød for dem. Øhm, I forhold til berettermodellen, meget, meget hurtigt. Igen, jeg var der ikke i starten af filmen, så anslag. Altså, jeg kan godt sige, at man starter med at se Aalborgs mørke og rå miljø. Det er ikke mig, der har skrevet det, så det ved jeg ikke var rigtigt. Præstation, men vi får en hurtig gennemgang af alle tre karakterer. Altså Maria, Allan og Steso, og hvor de er i deres liv, og hvad de gerne vil. Altså Maria, der er sammen med Asger, og bor sammen med ham med Pusheren.
Allan, der gerne vil starte et nyt liv, øhm, og Steso, der gerne vil tilbage til hans gamle liv. Kommer også ind på senere. Øhm, Point of no return. Altså, de har alle sammen nogle forskellige points of no return. For eksempel Allans, det er først, når han kører ud for at hente det her amfetamin til Frank. Øhm, Maria, det er hendes tur til København eller Christiania. Øhm, og Steso, det vil jeg næsten sige, at når han begynder at tage stoffer i et meget efter at han har prøvet at stoppe igen. Altså vender tilbage til det og går fuldstændig amok og mister kontrol. Øhm, og så er der så klimaks, når Allan kaster alle stofferne eller al amfetaminen ned i havnen. Og til sidst udtoningen, hvor at altså det så ender med at dø af en overdosis. Allan bliver aldrig nogensinde overfaldet af Frank, da Frank muligvis er død af, af Hussein. Øhm, og Maria, der ender med at gå fra Asger og kommer sammen med Hussein til sidst, hvor vi formodet. Dog, jeg synes ikke filmen går helt overens med den klassiske berettermodel. Fordi point of no return vil typisk komme i sådan midten af filmen. Hvor point of no return kommer ret sent i filmen, og der er ret lang konfliktoptrap. Den her konfliktoptrækningen, den kommer næsten før point of no return. Altså den bliver bygget op langsomt, ikke? Øhm, ja, så jeg synes ikke helt, den hænger sammen med berettermodellen. Man kan jo sagtens sætte den ind. Men ja, så er der også det her med, at der er 3 forskellige parallelle historier, som der så på en eller anden måde har en relation til hinanden og mødes. Men ja, ikke den klassiske berettermodel i hvert fald. Det kan man nemt sige. I forhold til musikken, der bruges i filmen, der, musikken bruges til at få en dybere, du skal også til at blive lidt hurtigere, men musikken bruges til at få en dybere forståelse for karaktererne og med karaktererne. Øhm, altså, og hvad hedder det, Stesos musik for eksempel, den er, hver gang at hans musik spilles, den er næsten helt crazy, og det symboliserer det her med, at han er fuldstændig psykisk helt væk, og er fucked up, hvis jeg må sige det. Øhm, hvor Allan, det er mere sådan, ikke voldsom, men i energisk energi, musik med energi, øhm, jo, og viser, at han er, hvad fanden kan man sige det? Øhm, Han er mere energisk og vil gerne. Han er lidt mere voldsom og lidt mere lige til. Så skal det ske, det må ikke ske. Meget mere fastlagt. Øhm, ja, og, og i forhold til det her med Steps, nu har jeg allerede snakket rigtig meget om det, men det er det her med, at han er rigtig præget af hans kærlighed til Tilde. Jeg vil gerne sammen med Tilde igen. Øhm, Og det er i bund og grund, altså til at starte med, så prøver han det her med at overtale Tilde, eller sige til Tilde, at hash eller stoffer generelt er godt for ham, derfor skal han blive med at tage det. De virker så ikke, Tilde gider ikke være sammen med ham, hun har fundet en ny. Så prøver han så at sige til hende, at hvad hvis jeg stopper med at tage stoffer, vil du så være sammen med mig igen? Og det forsøger han så, lykkes ikke, og så til sidst, så på grund af at det ikke lykkes, så tager han en overdosis og dør. Øhm, ja. I forhold til Tilde og Stesos forskellige forståelser af kærlighed, der siger Tilde noget med, at kærlighed er almindeligt. Øhm, og det er så, hvor Steso har en helt anden opfattelse, og reagerer også meget voldsomt på det. Men ja, hun siger det her med kærlighed er almindeligt, og det er, Tilde har en helt anden forståelse af generelt livet, og mener, at kærlighed, det er noget, det er for alle, det er noget, der finder sted overalt. Og det er, ja, hvor Steso mener, det er det næsten uopnåelige i livet. Det målet i livet, det er kærlighed. Hvor Tilde er lidt mere, jamen det kan alle få, og det er helt normalt og almindeligt. Og det er også grund til, at Steso reagerer så voldsomt, som han gør. Øhm, han har jo læst alle de her meget filosofiske digte og tekster, hvor at der er kærlighed beskrevet som det ypperste, målet i livet i bund og grund, og grunden til at leve. Øhm, ja, hvor Tilde mener næsten, det er en sideløbende ved sit eget liv. Så de har to helt vidt forskellige opfattelser af det. Steso og Allan som modsætninger. Steso, han jager
altså han jager hans gamle liv, vil gerne tilbage med hans ekskæreste, barndomsveninde. Og ja, hvor Allan han opsøger et nyt liv. Han vil gerne væk fra hans gamle liv. Altså han har også han har været ude i krig, mener jeg nok. Kommer hjem igen, vælger at flytte til Aalborg igen, men vil gerne opsøge et nyt liv. Og prøver at tage afstand fra sit gamle. Det vil jeg sige den helt store modsætning. Og så er der så alle sidebanerne, for eksempel kærlighed. Altså Allan møder en ny en og prøver at vinde hendes kærlighed. Steso vil gerne tilbage til sin ekskæreste. Øhm, ja, Steso prøver flere stoffer, nyere stoffer, hvor Allan han tager afstand fra stoffene, og så videre, og så videre. Der kan man også sige, at Maria lidt har en tredje en, fordi hun har et forhold, men vil gerne over i et nyt et, eller altså, ja, hun har så opnået den her kærlighed, som Steso og Allan sådan set jager, men vil gerne, ja, finde en ny kærlighed undervejs i filmen. Så hun er sådan lidt en midte, vil jeg sige. Men det er sådan en ekstra ting. I forhold til filmens holdning til stoffer. Generelt set, jeg vil sige, at filmen har et meget, altså det er en advarsel omkring stoffer. Det er ikke så meget en reklame eller kampagne for det på nogen som helst måde. De viser under hele filmen, at der viser de stoffer og hele miljøet for et meget negativt syn. Øhm, og altså Steso ender også med at dø af en overdosis og viser alle de negative ting, der kommer med stoffer. Og for eksempel, hvor klamt Asger han lever. Det bliver også beskrevet, altså både vist i filmen og beskrevet super detaljeret, med den her svinehud, der stinker i hele lejligheden, for eksempel. Det ved jeg godt, det ikke er noget direkte med stoffer at gøre, men mere bare miljøet. Så jeg vil sige, at det på ingen måde er en reklame, kampagne, whatever, men tværtimod en advarsel og en, hvad man kan, altså sådan, den viser, hvor voldsomt det er, og hvor slemt det kan ende, og hvor dårligt det her miljø egentlig er. Så er der også det her med drab. Altså, vi ser Allan, der bliver tæsket af nogle af Franks medarbejdere, rockere, hvad du vil kalde det. Øhm, ja. I forhold til, om det er en moralsk film, den er jo... Altså, jeg vil mene, den er moralsk. Den har en masse vigtige emner i sig. Øhm, og er altså moralsk korrekt på den måde, at den fremviser stoffer, miljøet negativt. Den, det er ikke fordi, at den har eller anden, altså den fremviser noget af det positivt, eller som en reklame for det. Så på den måde er den moralsk korrekt. Man kan også se det, jeg synes det giver meget godt stemning af en gammel dansk film. Øhm, det var ikke særlig relevant for det her faktisk. Nå. Ja, jeg vil sige, den er moralsk i den forstand, at altså alle emnerne i filmen er vigtige, og den fremviser dem på den moralsk korrekte måde. Øhm, ja, til gengæld, så er det jo så, hvis der er nogen, der ser filmen, som der synes, at det der, det ser jo mega fedt ud, det vil jeg gerne prøve, så kan det være moralsk ukorrekt. Men det er ikke den opfattelse, jeg får, at det var meningen med filmen, eller at det er den opfattelse, man får af filmen. Øhm, navnet Nordkraft, i forhold til filmen, der er altså tre ting. Først og fremmest, så er Nordkraft er et kraftværk i Aalborg, hvor filmen foregår i Aalborg. Øhm, derfor så kan man sige, ja, det er derfor, det grund af, at den foregår i Aalborg, så dem, der kender Nordkraft, det er SS. Symboler. Øhm, altså, et kraftværk er jo, det er noget, der giver energi. Det er lige den symbol, jeg kunne finde. Og det er jo, det kan man jo så sige, hænger overens med stoffer, giver en midlertidig energi, eller en midlertidig oplevelse, som du så skal få mere af på et tidspunkt, hvis der du bliver ved. Ligesom at du bliver nødt til at få mere energi, hvis du vil blive ved med et eller andet, ikke? Det, jeg håber, det giver mening. Og så optræder selve kraftværket jo så også i filmen. Det er der, hvor Allan får et almindeligt arbejde. Også hvor han bliver tæsket af det her tæskehold. Øhm, ja, så det er mit bud på, hvorfor at den hedder Nordkraft. Øhm, og til sidst, så diskuterer argumenter for og imod stoffer. Helt overall, så er de klassiske argumenter det her med, at det er penge til staten, at der bliver solgt for sindssygt mange penge stoffer hver år, som der går til de kriminelle, frem for statskassen. Øhm, og så er der også det er i hvert fald hovedargumentet, som man hører. Så er der også, at det er ret over sin egen krop, at man selv har ret til at vælge, hvad man vil gøre ved sin egen krop.
og ja, det skal staten ikke bestemme. Imod, så er det naturligvis, at hvis stoffer var lovligt og var nemt at skaffe, man kunne købe det i butikkerne eller et eller andet, så ville det sandsynligvis resultere i mere misbrug i befolkningen, så hvilket ikke er særlig godt, da du helst ikke vil have befolkningen rende rundt og ligne zombier. Øhm, det vil også resultere i så, at sundhedsvæsenet vil blive belastet, da der vil skulle være flere behandlinger til folk, der har fået ekstremt, altså været ude for overdosiser eller lignende. Øhm, det også kunne resultere i dødsfald, som man ser på, altså hvad hedder det, Steso. Øhm, og så vil det også, et andet argument, hvis hash for eksempel, det er så et mildt stof i gåseøjne, hvis det blev lovligt, så ville det sandsynligvis resultere i, at rockerne og pusherne og ja, hele den kriminelle underverden vil bare begynde at sælge hårdere stoffer, eller gå videre til altså en ny kriminel, øh, et nyt kriminelt produkt, du kunne sælge til en værdi. Øhm, og det vil jo så, ja, det vil så resultere i, at så lige pludselig begyndte at blive solgt sindssygt farlige stoffer, endnu farligere end for eksempel hash, og altså måske våben eller noget andet helt crazy. Øhm, ja, det var sådan set det. Det var min præsentation af Nordkraft. Øh, nu ved jeg ikke, hvor lang den blev. Den blev 16 minutter, det beklager jeg. Yes, jeg slutter her.